De symptomer, som du eventuelt kan opleve i forbindelse med testikelkræft, kan være, at testiklen den vokser i størrelse, den bliver hård, eller du kan mærke et lille knudret område i testiklen. Der kan komme smerter, der kan komme øget tyngdefornemmelse, og hvis du oplever nogle af de symptomer, så er det en god idé at opsøge din egen læge. Når du så kommer hos din egen læge, så vil han forventeligt mærke efter på dine testikler, og hvis der også der er en begrundet mistanke om, at du kan have testikelkræft, så bliver du henvist til en ultralydsscanning af din testikel. Kan man bekræfte mistanken der, så bliver man så henvist til en urinvejskirurg eller en urologisk afdeling, som vi kalder det, med henblik på at eventuelt få fjernet testiklen. Inden du får fjernet din testikel, så vil du sædvanligvis få taget nogle blodprøver, og i de blodprøver, der vil man måle nogle tumormarkører. Det er nogle proteiner, der cirkulerer rundt i blodet hos nogle patienter med testikelkræft. Det er ikke alle, der har forhøjet tumormarkører. Samtidig så vil der enten før du bliver opereret eller efter du bliver opereret, så vil du blive henvist til at få lavet en CT-scanning med henblik på, om sygdommen er lokaliseret nede i testiklen eller om den har spredt sig. Selve operationen foregår ved, at man laver et snit nede i lysken, og så lukserer man ligesom testiklen op, svarende til det her snit i lysken, og tager en vævsprøve, og den vil så blive undersøgt akut for, om der stadigvæk er en begrundet mistanke for, at det er testikelkræft. Hvis det er testikelkræft, så vil man fjerne testiklen. Hvis der er mistanke om, at det kan være godartet sygdom, så vil man lægge testiklen tilbage i pungen. De to ting, som er meget væsentlige for, om man skal have yderligere behandling for testikelkræft, det er, hvorvidt der er forhøjet tumormarkør, eller der er tegn til sygdom, tegn til spredning på CT-scanningen. Ofte så kan det være sådan, at tumormarkørerne kan være lidt forhøjet, inden man bliver opereret, og de bliver så normale efter operationen. Og hvis CT-scanningen samtidig er uden tegn til spredning af sygdommen, så går man i et kontrolforløb. Hvis der er tegn til spredning på CT-scanningen, så indebærer det ofte, at man skal have kemoterapi. De ting, vi holder øje med, både under behandlingen hos dem, der skal have kemoterapi, men også dem, der indgår i et kontrolforløb, det er for eksempel sådan noget som hormoner. Her tænker jeg mest på det mandlige kønshormon i form af testosteron. Så det måler vi ved jævne mellemrum i efterforløbet af en operation for testikelkræft. Man kan komme i den situation, hvor man har noget nedsat produktion af testosteron, fordi man nu kun har én testikel i forhold til, at man plejer at have to. Det kan indebære, at man får nedsat seksuel lyst. Det kan også indebære, at man er lidt mere opfarende, at man bliver mere træt, også noget muskeltræthed. Men som sagt er det noget, vi holder øje med ved hjælp af blodprøver undervejs i dit kontrolforløb. Hvis du skulle komme i mangel på testosteron, og dine blodprøver viser det, så er der flere behandlingsmuligheder, enten i form af, at man kan få sådan nogle depotsprøjter cirka hver tredje måned, eller man kan få tabletter, eller man kan få noget creme og smør på huden. Der kan også være andre bivirkninger til behandlingen, afhængig af, om man nu skal have kemoterapi. Noget, der fylder meget hos de fleste, det er jo, hvorvidt man kan få børn, efter man er blevet behandlet for testikelkræft. For de fleste så gælder det, at for dem, der inden de får deres testikelkræft, har en nogenlunde god sædkvalitet, de vil sædvanligvis også få det efterfølgende, uanset om de får kemoterapi eller kun bliver fulgt med kontroller. Mens der er selvfølgelig cirka en fjerdedel af patienter, som har testikelkræft, som har en rigtig dårlig sædkvalitet, også inden behandlingen. Hos dem kan det være et problem efterfølgende at få børn, men hos hovedparten er det ikke noget væsentligt problem. For dem, der ikke har tegn til spredning af deres sygdom, de kan se frem til et femårigt kontrolforløb, hvor vi ser dem hyppigt det første år, så bliver det lidt sjældnere de efterfølgende år. Og efter 5 år vil de fleste blive afsluttet.
patienter, som har fået kemoterapi, der gælder egentlig det samme. Dem ser vi faktisk lidt mindre, når de har fået kemoterapi, fordi risikoen for at få tilbagefald er ganske beskeden. Og alt i alt så har patienter med testikelkræft har en rigtig god overlevelse, uanset om sygdommen har spredt sig, eller man kun har sygdom svarende til testiklen, så over 95% af patienterne bliver raske efter den her sygdom.